går vi inde i en koldtempereret regnskov, fordi at vi har været op i noget, der hedder sådan noget airwalk, hvor man går op i træerne. Og det var rimelig grænseoverskridende. Det var altså højt op, men også spændende og mega fascinerende, at nogle træer kan blive så høje. Så vi er rimelig fueled på naturfronten, må man sige. So many